I kan nok se det på videoen, at vi skal samle de her 2 ting. Vi skal lade de er så rød ud. Det er faktisk ikke så godt. Ved hvad? Den her. De 2 ting, de skal I tage af. De stjal jeg fra min bror. Jeg glemte at fortælle. Velkommen til den her video. Vi skal lave... Jeg har noget, jeg gerne vil sige. Vi skal slå Bertil i subs. Vi har kun ikke så mange. Og han har bare 200 millioner. Okay, han har mange. Vi skal slå 300 subs. Ja, men nu skal jeg bare samle det her. Og den her vil faktisk sætte mig fed ud. Den er så ikke stabil. Skal vi se, den er stabil? Øj. Men nu den her metal-ting er så i hvert fald ikke. Sådan i. Så skal vi bare hoppe på den forlæg. Og så, det du gør, du tager bare den her igen. Den her igen. Husk at like og subscribe.